Når du skal lave logbog i informatik, så gå til Studie Plus ressourcerum for informatik og find lektion 31, hvori der ligger en skabelon til logbogen. Den skal du downloade. Når den så er kommet ned på din harddisk, så gå over i Finderen og flyt filen over til OneDrive. Jeg har lavet et demorum her til informatik. Så altså træk filen ned her, så man lige kan få fat på den, og så slip den hernede. Derfra kan du åbne filen, og så omdøber du den, og det kan man her i Mac-udgaven af Word gøre ved at klikke op på navnet, og så skrive sit navn ind. Her vil jeg bare skrive Anders. Og I må meget gerne skrive jeres efternavn. Og så til sidst her også meget gerne være for en. Jeg kalder mig R-klassen her. Og så tryk Enter for at gemme den. Så laver I selvfølgelig også ændrer også jeres navn heroppe i sidehovedet. Og skriver ind, hvad for en klasse I går i. Så kan jeg se det, når jeg åbner dokumentet. Og så kan I dele det med mig heroppe i hjørnet. Kan I se, der står del. Og så kan man kopiere et link til filen. Og der skal I ind under indstillinger. Og så dele med en person, som du vælger. Og jeg hedder ASKN på Svendborg Erhvervsskole og Gymnasier. Og vælger min e-mail der. Og så skal I ændre den indstilling, som siger, at jeg kan redigere filen. Og når jeg så trykker anvend hernede, så får I gemt et link i computerens hukommelse, som I så kan sætte ind over i afleveringsmappen, som jeg laver til jer over i Studie Plus. Når jeg åbner det link, så kan jeg se jeres fil og skrive til jer inde i filen. Held og lykke med det.